Hej Timmy! Vi har lige interviewet nogle 3. og 4. klasser og spurgt dem, hvordan de har det i forhold til deres klassekammerater med en anden hudfarve eller tro. Ja. Ja. Ja, mange. Ja. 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 Ja, jeg har faktisk ret mange inde i min klasse og min paletklasse. De er fine nok. Altså, de er gode at lege med og sådan noget. De er ligesom os. At det er sådan forskelligt, og de er rigtig gode at lege med. Jeg synes, de er søde, og de er også nogle gange sjove. Nej, egentlig ikke. Nej. Nej, det er de egentlig ikke. Ja, de bliver... Altså, nogle af dem bliver meget hurtigt sure. Okay. Ja, de hudfarverne, de er anderledes end danskerne. På hvilken måde? Altså at hudfarverne, de for eksempel, de må jo ikke spise gris og alt muligt. Okay. Men gør det nogen forskel i, om du vil være venner med dem? Ja, jeg vil altså gerne være venner med danskerne og hudfarverne. Okay. Ja. Ja. Ja, jeg har mange andre. Ja. Ja. Ja, dem har jeg også mange af. De er søde, og ligesom de andre, de laver ikke rigtig andre ting. De er ligesom dine andre venner? Ja. Altså, vi er jo ligesom dem. De er jo også mennesker, så altså, det kan jo være lige meget, om de tror på den ene eller den anden ting. De er ligesom os andre. Vi tror bare ikke på den samme Gud. Nej. Nej, egentlig. Lidt. Hvordan? De bliver ikke på den samme måde. De siger ikke noget. Ikke en skid. De siger ikke noget. De siger jo, det er perfekt, fordi så har du nogle venner at lege med. Og så siger hun også, det er jo okay med danskerne at lege med, og hudfarverne og alt det der. Ja, de tager jo godt imod dem, selvom de er en anden hudfarve og har en anden tro. Ikke så meget. Har du nogensinde tænkt over det her før? Nej. Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay. Nej, Nej. egentlig ikke. Nej. Lidt. Man kan jo behandle andre, som man behandler en selv. Det vi vil sige med denne film er, at børn er ligeglade med deres venners baggrunde. De accepterer alle kulturelle forskelle.